Jeg vil nu vise, hvordan man monterer skinnesystemet. Først starter vi med at montere tætningslisten på de skinner, som kommer til at sidde på væggen. Det gør man ved at tage tætningslisten med den glat side indad og klikke den ned over stålskinnen. Det overskydende kan man eventuelt skære i. Vi er nu klar til at montere skinnerne på væggen. Husk at købe nogle skruer, som passer til væggen. De er nemlig ikke med i pakken. Skinnen monteres, så den hårde del af gummiet flugter med kanten af porten. Det er vigtigt at kontrollere, at skinnen er i lod. Nu er skinnerne på plads, og så er det vigtigt, at du kontrollerer afstanden målt fra bagside til bagside. Målet skal være porthullet plus 14,5 cm. I det her tilfælde er det 267 cm. Nu monterer vi toplisten. Den skal tilpasses, så den passer til hulmålets bredde minus 0,5 cm. Den skal følge overliggeren. Så er vi klar til at montere de vandrette skinner. Så kontrollerer vi, at skinnen er i vatter. Og justerer det. På samme måde monterer man skinnen i den anden side. Nu skal vi til at montere C-skinnen. Før jeg gør det, så afmonterer vi boltene, som er monteret fra fabrikken. Nu kontrollerer vi, at målene er korrekte. ,67 meter, og vi gør det samme ude bagved. Og den var også 2,67. Så måler vi diagonalerne. Diagonalmålet var også i orden, så nu er vi færdige med at montere skinnerne. Vi er nu klar til at montere portpanelerne. Det, som er specielt ved vores paneler, er, at hængsler og kørehjul er monteret på pladen. Så monterer vi hjulet ned i bunden her med lejeren på. Og så skruer man panel nummer 1 og 2 sammen.
Nu sætter jeg topbeslaget på, og jeg sørger for at skrue dem i midten, så vi har mulighed for at regulere det. Og nu er vi færdige med montage af panelerne. Vi er nu klar til at montere de bagmonterede fjedersystem. Det består af en torsionsaksel, to fjedere og to vejretromler. Før vi kan montere det, er vi nødt til at afmontere skruerne på beslagene bagved. Så spænder vi låsringen fast til akslen, så akslen ikke kan bevæge sig. Det gør vi med en 3 mm umbraconøgle. Det samme gør vi i den anden side. Nu fører vi vejeren op bag hjulene. Og igennem trissen. Og bagud til vejertrumlen. Og så kører man vejeren igennem trommelen. Og spænder den op. Og drejer den cirka halvanden omgang rundt. Vejeren skal gå cirka en fingerbredde fra beslaget. Og så fæster man vejeren til trommelen. Og bagefter spænder jeg trommelen fast til akslen. Og så klipper vi vejeren over og spænder fjederen cirka en omgang op og spænder den fast til akslen. Og så gør vi det samme i modsatte side. Nu spænder vi den anden fjeder op, og vi giver den 6,5 omgang. Antallet af omgange afhænger af, hvor høj porten er. Så spænder vi fjederen fast, og fortsætter i den anden side. Så åbner vi porten halv op, og kan den holde sig selv, er den i perfekt balance. Hvis porten ryger op, er fjederspændingen for høj, og man skal løsne dem lidt. Falder porten ned, er fjederspændingen for lav, og de skal strammes lidt.